86 igen, stævner vi i musetten. Rejs ved græs og vand med ven, her på Forbrugspladsen. Jeg bliver læsket op og læsset til det skyder op på klasse. Hvilken by under skyld, Julse 86 igen. Julse 86 humør rundt i alle sovne. Træder op og spiller skør, samba, børn og klone. Haptus lander rundt i lejr, sanger rundt i jakk og fejr. Ingen trist retorist, Julse 86 humør. Julse 86 i telt, leg med ræb og hofter. Ny idé på vandefald, fine ting på skøfter. Nogle tryller høje tårne, andre rullig fint du skåne. Tjek for grej som en leg, Julse 86 i telt. Julse 86 i spil, børn i hold og buljer. Der er nok at tage sig til, kredser og patruljer. Leg og spil og bold og knold og løb og tur og mæl og sprøj. Julse 86 i tro, vi er også kirke. Vi vil samle bygge bro i en aktiv virke. Næste vind med folk, du møder, puster lidt til løb og skylder. For hver dag er vores sag, Julse 86 i tro. Julse 86 bestemt, sætter sig i sindet. 11.000 ingen glem, fællesskab til minde. Tættes nu, måske vi måler. Nykøbing Falster. Og hvor langt har I gået? Vi har gået cirka 275 km. Det ser I ikke ud til at have gået, vil jeg sige. Man bliver jo hærdet efterhånden.
Det er så tidligt.
Slette nyheder. Slette nyheder kan også godt være gode nyheder. Store ulykker har vi undgået. Et enkelt sted væltede en rafte på 10 meter og gik lige gennem to væbnere, så de blev skåret over. De blev indbragt samtidig på hospitalet, hvor man skyndte sig at sy dem sammen. Så nu går der en væbner og mener, han er fra Københavns, og den anden siger, han er fra Aarhavn. Sådan skabes der bestandig nye forbindelser og venskaber her på lejren. Været kan ikke tage vejret fra nogen. Et flag er smukkest i modvind, og dem er der mange af, både flag og modvinde. Og det gør spisningen til noget af en oplevelse. Hvem vil have en leverpostejmad med spåner, lød det ud over lejrepladsen? Eller en tomatmad på græstørv? Eller te med strå? Det smager alt sammen, men det er læbner, fordi der spyttede skaller, mens hun drak kaffe. Så smager den der noget. Bye.
Og sådan er vi også som kristne vejvisere for hinanden hen til Jesus Kristus. Hos Jesus Kristus kan vi nemlig hente syndernes forladelse. Altså det at begynde på en frisk venner. Det at vågne op hver morgen og få et nyt liv for æren af vor Herre. Og vor Herre siger, ved du hvad, glem det, kammerat. Jeg har fejret ind under gulvtæppet, jeg har betalt for det. Du kan godt starte på en frisk. Og sådan er det at være kristne. Og Jesus, han har givet os sig selv i nadveren på en mærkværdig måde. Og så har nadveren også den vidunderlige egenskab, at det er det bedste billede i denne verden på lighed mellem mennesker. Og så er vi alle blevet lige, vi er nemlig blevet Guds børn. Og så kan I nok se, at så har vi nogen at føles med. Så skal vi ikke gå alene. Og derfor holder vi nadver sammen denne morgen i glæde og fest. Amen. Man behøver ikke tro på Gud for at skulle høre det. Jeg tror ikke på Gud. Jeg tror mere, at vi er opstanden fra en eller anden mærkelig ting. Det kan jeg ikke udtale mig om sådan. Nej. Men måske er vi opstanden fra aberen, det vil jeg sige, er mere sandsynligt. Men alligevel, så kan jeg også godt lide, jeg kan stadigvæk lide at høre på det der, fordi det synes jeg også er spændende. Det kunne jeg også godt hænge sammen på en eller anden måde, ikke? Det, der er noget af det vigtigste ved vores lejr, det er jo også det, som der står i den første af vores formålsparagraffer, eller i den, som er selve formålsparagraffen, er at møde børn og unge i evangeliet om Jesus Kristus. Og det er der noget, der betyder meget for mig, for det er det, som gør den lejr til noget helt specielt frem for alle andre steder, hvis man dyrker sport og idrætsklub og sådan noget. For mig betyder Jesus, at der er nogen, som elsker mig, og som virkelig interesserer sig for, hvordan jeg har det. Han er helt klart en del af min hverdag, både når jeg har det godt og når jeg har det skidt. Specielt måske nok, når man har det skidt, sådan er det altid, så behøves man altid ekstra hjælp, men også meget, når jeg har det rart, for det er ligesom, at så føler jeg, så kan jeg bedre se det positive i alting, også i Jesus. Du er ikke alene. Der er en, der følger med. Og det er vor Herre, der følger med os. Og det synes jeg er en udmærket ting, at vi i FDF kan pege på, at vi har noget af det stærkeste i denne verden at kunne give hinanden, nemlig Guds kærlighed. Og leve i den kærlighed.
Hør os, som er samlet her, i det hus, vi har bygget for dit navn. Luk vores ører op, så vi hører dit ord. Luk vores øjne op, så vi ser din herlighed. Luk vores hjerter op, så vi omvender os. Giv os stemme, så vi bekender og lovsynger dig. Du Herre, som skabte os. Du Frelser, som forløste os. Du gode Helligånd, som trøster os i livet og i døden. Amen. Der findes et godt bibelsk ord om, at man ikke skal sætte sit lys væk under en skæppe, og det vil sige under en spand. Men hvis nu man ikke selv lyser sig meget op, ja, så kunne man jo hjælpe lidt på det ved at sætte de andres lys under en skæppe. Der er jo ingen grund til, at de andre går rundt og lyser for godt op. De kunne nemt tage glansen fra en selv. Men tager man lyset fra et menneske, så tager man også sjælen fra det. Og det vil sige livslysten og glæden. Kender I det, at man ringer på hos en kammerat, og han så kommer glædestrålende ud, åbner døren og siger, "Nå, var det bare dig,
Han havde ventet en anden. Lyset slukkes i hans ansigt, og der bliver mørkt i ens egen sjæl. Det er nemt at dræbe sjælen hos et andet menneske, at tage glæden og livsmodet og håbet fra ham eller hende. Åndeligt talt er det, som slår man det andet menneske ihjel. Det dør, selvom det tilsyneladende lever. Det dør ikke hjernedøden, men hjertedøden. Det er så nemt at slukke lyset hos et andet menneske, at man næsten burde lade være. Vi kan holde lyset op for hinanden ved at fortælle beretningen om Guds søn, Jesus Kristus, der ikke lod døden få det sidste ord, men brød dens magt og stod op fra døden til livet. Vi lyser op, når vi fortæller og husker og tror og håber. Der er tro, håb og kærlighed. Vores tro, vores håb og Guds kærlighed. Amen. Lad os alle bede. Du, vor far, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje på jorden, som den sker i himlen. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Put your hand in the hand of the man who sailed the waters. Just put your hand in the hand of the man who counts the sea. And take a look at yourself, 'cause you can't look at others differently. Put your hand in the hand of the man from Galilee.
man ikke godt begynde at hjule rundt nu? Hvorfor er Danmark Radio nu? Hvad laver I? Nej, det ser ikke ordentligt.
Er det helt dernede, Kjell? Må tage et bad. Hvorhen? Ja! Ud og svømme. Ud og svømme, dog. Position på området skifter. Ja, jeg går heroppe ved den gamle lade nu, og det ser ud som om det er meget fredeligt her. Alle er ved at falde til ro, og de fleste bål er slukket. Dem der ikke er, dem minder vi selvfølgelig om det. Jamen det er i orden, Øst. Du fortsætter bare på den patrulje rundt i lejren. Skift. Ja, det er modtaget herfra slut. Yeah.
Det er da ikke din vildeste fantasi at sende en mand i gældsfængsel for sølle 100 dinarer. Eller hvad kan du? Svar mig. Har du gjort det? Ja. Hvad er du dog for et usselt menneske? Har jeg lige ikke eftergivet dig alt, hvad du skyldte mig? Jo. Til din skurk. Skulle du ikke vise samme lidenhed, som du bad mig om at vise? Og eftergivet, hvad han skyldte dig? Nej, hej. For ved du, hvad du er? Eller så skal jeg fortælle dig det. Du er en usling, en tåbe. Jeg er en egenkærlig person. Men nu skal jeg sørge for, at det bliver dig, der bliver kommet til at sidde i skyggen. Vagt! Gør til fængslet! Jamen. Og sørg samtidig for, at han, der bliver smidt i fængslet i dag, bliver givet fri. Som kongen befaler. Noget, herre konge. Det var ikke sådan ment. Jeg har kone og børn. Ja, og det har din kollega også. Men viser du ham noget? Nej, og derfor må du selv prøve et ophold der. Vagt! Før ham bort! Væk! Ud! Forsvind! Landslejeudvalget skal hermed lyde en stor tak til alle jer, ledere og medarbejdere, der har medvirket til, at Julsø 86 er blevet en stor og uforglemmelig oplevelse for os alle. For Julsø 86 er slut.